Der er ingenting her. Okay, han er fortsat til fod, så han må være røget ned på stranden. Han har ikke taget hovedvejen. I to, ned på stranden afsted med jer, lige med det samme. Modtaget. Der er heller ingenting her. Svend og Benjamin, tag lejlighedskomplekset. Vi tjekker hotellet. Kom afsted. Du tager trapperne, og jeg tager elevatoren. Vi ses op på fjerde. Jeg tror, du skal køre Marianne hjem. Jeg tror, du skal køre Marianne hjem.